Hallo YouTube, og velkommen til en ny video. Ja, i dag vil vi spille noget GTA, så jeg håber, I vil nyde den. Man har du slet ikke tænkt dig at introducere? Jeg håber bare, I vil. Altså, jeg har lavet nogle små videoer med, det kan jeg godt. Så ikke om jeg selvfølgelig. Ja, du sagde, at om vi skulle gøre det, om jeg gør. Jeg kan ikke, du kan introducere, hvis du ved. Okay. Hvorfor folk vil vide, hvem du spiller med? Ja, du kan se, ham der hedder Lanas 44. Så en, der hedder Lav. Jeg håber, I har det okay med, at jeg siger jeres navn. Ja. Han hedder Lav. Og ham har jeg spillet med i, jeg ved ikke hvor lang tid. Og så har vi Vildport, eller hvad man så gerne vil kalde det, som hedder Simon. Det var heldigt. Og ved heller ikke hvor lang tid jeg har spillet med. Så har vi Bruno. Jeg ved heller ikke hvor lang tid jeg har spillet med. Jeg ved ikke engang hvad han hedder i virkeligheden. Jeg hedder Rasmus. Dam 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 da. Jeg kører fuldtoget, Bruno. Du hopper med mig. Yay. Så kører vi. Ja, det må vi håbe. Men Det kører langsomt. hvor skal vi hen? Hallo, Phoenix. Jeg bliver overordentligt syg i mit ansigt lige om lidt. Ja. Så kommer jeg, så smadrer jeg dig. Rolig. Shit. Fuck. Det skal jeg se. Nej, jeg skal lige gå ind og gøre mig på busy. Ja, Det kører er nok. mig. Okay, virkelig drenge, kører I bare ud mig? Ja. Ja. Nå. Ja. Jeg er også glad for jer. Det er der ingen Jeg er også problemer glad i. for jer. Det er der ingen problemer i. Okay, Lav, jeg kommer og smadrer ind i dig nu. Jeg smadrer ind i dig. Kom her! Du skyder på mig. Jeg sidder fast, jeg kan ikke komme fri. Biljagt! Dø! Oh, baby. Au! Nej, det bliver så stok. Nej! Simon! Nej, du må ikke køre uden mig. Det var Wow! Dø! Lav, fuck af! Jeg skal så gå nu. Hvor fucking heldigt er det lige? Skal du gå? Ja, Kommer du på senere? det håber jeg. Okay. Hej. Nej, vi er nødt til at sige farvel til Lav. Du må komme på senere. For ellers skal vi ikke lave en ordentlig syg video. Hvem er det overhovedet, der gør hele videoen syg? Det gør ham der Lav. Nå, hallo, så må vi andre lave nogle funny moments imens. Det er bare mega fun, nej, okay. Så vil jeg have en motorcykel. Hallo, Simon. Ja. Jeg kommer nu. Den er mega hurtig, den her bil. Ja. Det var Bruno. En bil, den rammer fandme over. Kill me. Nej! Muskat! Eller musket, eller hvad man så gerne vil kalde den. Musket. Nej! Au, det gjorde fandme næste der. Au! Nej! Jeg skal fandme nok den væk. For fanden. Ingen lys.
der kan der ingen lys. Vi skal nok have noget lys af i gamet. Nej, Simon, det er ikke Mario. Jeg skal nok ramme jer med den her bil. Den er ordentligt sindssyg. Lort. Simon, jeg kommer og rammer dig. Au. Bare en til at sige, den er meget grim, men den er pissehurtig. Hvad for det? Hvad for det? Jeg er ikke ved, hvad hedder. Ved du hvad den hedder? Nej. Simon, jeg kører dig ned nu i min ordentligt sindssyge bil. Ej, sygt i hovedet, du er. Ja. The window. Ej, nu lader de være. Jeg hader politimænden. What? Jeg kan ikke se, hvor jeg kører hen. Min fjernsyn er slukker. Au! Åha. Jeg kommer ned til dig, min ven. Get that away. Get the fuck out of me. Simon, han skal dø! Okay, og der, hvem er det bil der? Og det er min. Det har jeg fuldstændig glemt. The window. Hvor er window? Nej! Fuck af, Bruno! Fuck af, Bruno! Ej. Ja. Ej, der er blod på min hjul. Ej. Døde du? Hvad er der? Hvad er der? Du dræbte mit liv. Simon, nej! Jeg var sådan Pis, politi. Du dræbte mit liv. Hvad sagde du? Du dræbte mit liv. Ja. Simon, jeg kom op bag dig. Fanden godt, du kan skyde politimænd. Simon, han elsker garanteret at skyde politimænd. Men det er okay. Fucking god gasflaske der, den skal jeg lige skyde på. Skriv! Jeg pifter din hjul! Nej, jeg skriver! Okay, fint. Jeg løber lige ud af min bil. Jeg skal ud og løbe lidt. Okay, Simon, kom så, vi løber et maraton. Skal vi ikke lige løbe et maraton? Ja! Jeg tror, jeg kommer på førstepladsen. Jeg kan ikke løbe mere. Ja! Ja! Du blev bare skudt. Jeg skal væk. Hvem? Jeg tror rent faktisk, at det vil blive lidt bedre, hvis jeg lyser ned på. For det ser ud som om det er meget mørkt, den der skærm. Simon! Hvem er det, der dræbte mig? Det ved jeg ikke, det er jo politiet. Kan du klare at dø? For helvede, mand. Au, for fanden. Jeg døde sgu også. Det er fandme ikke godt. Simon! Kom til mig nu. Kom. Du skal have straf, på grund af at du har bare været meget slem i skolen, har jeg hørt. Ej, okay. Kom her! Ej, var det en politimand? Dø, Bruno! Ej, mand. Måske. Den hundelort, den er brun som hunden. What the fuck? Man kan sgu da egentlig også godt flyse hunden.
Bare så jeg ved det. Må jeg lige sige noget? Må jeg lige sige noget? Der er ingen, der er racistiske her. Ingen. Bruno, jeg sidder og kører med en mand i en politibil med en politimand i. Men du skal hente mig. Ja, Simon, du må også gerne lige hente mig. Jeg giver dig lige. Simon, du må også gerne komme og hente mig. Du skal ikke sidde foran, der sidder politibetjent. Ej, jeg Og kan... så river du ham ud. Sikke noget lort. Jeg vil gerne med. Au, den er i hvert fald kørt lige på politi. Nej! Den river ham ud ved mig. Au, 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 au. Så I også det YouTube. Kig lige. Vi spotter lige ham der, ikke? Kig. Der kører vi. Simon, det er en fucking god video. Ej, hvor er vi bare glade. Ej, okay. Skal vi slutte videoen her, og så bare sige, det var så lige den her episode. Skal vi lave nogle episoder med det? Ja. Nå, men så farvel YouTube, og... Nej, ikke. Hey, stop lige. Jeg skal slutte af på en ordentlig måde. Okay. Okay, vi slutter den af med, at vi eksploderer os selv.